Advokaterne Sankt Knuds Torv, lige midt i Aarhus, har eksisteret i over 130 år. Vi kan hjælpe dig, hvis du søger en erfaren familieadvokat, ejendomsadvokat, erhvervsadvokat eller forsvarsadvokat. Vidste du, at ugifte samlevende aldrig arver fra hinanden, medmindre de opretter et testamente? Når det gælder de nære ting i livet, nemlig din familie, er der masser af emner, hvor du med fordel kan bruge en advokat. Hvis der er noget, der er kompliceret, er det aftaler om bolig og fast ejendom. Vi hjælper dig, inden du skriver under på aftalen, både for private og erhverv. Vil du vide, hvordan du laver generationsskifte uden at dræne virksomheden for likvider til skat? Eller vil du have styr på mange andre emner, så finder du erfaringen hos os. Vidste du, at hvis du er sigtet af politiet, har du ret til en advokat, som du selv vælger? Vi har mere end 30 års erfaring i at give dig et stærkt forsvar. Advokaterne Sankt Knuds Torv har et stærkt team af advokater, som hjælper dig med at løse dine udfordringer. De fleste tror, at det koster det hvide ud af øjnene at få hjælp fra en advokat, og at prisen løber løbsk. Begge dele er forkerte. Giv os et ring, så kan vi i de fleste tilfælde give dig et løsningsforslag og en fast pris.